bil i Speedway? Til hverdag eller ja. Til race? Ikke til Speedway. Ikke til Speedway. Jeg har sådan en lille fin Mercedes. Okay. Og Mikkel, det samme? Så? Jeg kører også Mercedes. Det må være. Ja. Andreas, hvad er du god til? Udover Speedway? Om noget? Jamen, så er jeg egentlig meget god til at bruge mine hænder. Mm. Til at bygge noget, og... Ja... Det tror jeg egentlig, det er jeg god til at bruge mine hænder. Ja. Sgu ikke rigtigt, altså selvfølgelig, jeg kan køre speedway, det er en ting jo, men jeg føler sådan på andre måder, rent forretningsmæssigt, jamen, så er jeg god til økonomi, og hvordan jeg skal, hvad skal man sige, budgetere, og hvordan jeg skal investere, og diverse. Så har jeg selvfølgelig også andre hobbyer, jeg elsker at cykle, og jeg elsker at løbe, og det er to ting, som jeg føler, jeg er ret god til. Ja. Super. Vi springer lidt i spørgsmålet her. Det må være de unge fans, der spørger. Andreas, hvilken superkraft du gerne vil have? Hvilken superkraft jeg gerne vil have? Hvis jeg skulle have en superkraft, så skulle det nogle gange være at være det samme sted. To steder. To steder på en gang. Det ville være smart nok. Ja. Det ville være meget fantastisk. Ja. Og er der nogle superkræfter, du synes, du savner, Mikkel? Absolut. PT, der vil jeg gerne ønske, at jeg kunne teleportere mig selv. Okay. Det må du uddybe på et andet tidspunkt. vi har lidt spørgsmål til truppen. Det kunne I jo se, om I kunne blive enige om et svar om, hvem man helst ikke vil sidde fast i en elevator sammen med fra truppen. Hvis der var en, man ikke ville sidde en, fast i en elevator sammen, så ville det Silas, tror jeg. Ja, man har sgu nok snakket øde med en. Og William. Silas, han kan ikke holde. Dem må de lige sgu ikke blive. Ja, den der, tror jeg, Silas er sgu. Og William, han har simpelthen så meget krudt i røven, så det må være de to personer, der føler, jeg ikke ville sidde fast med en elevator. Okay. Jeg tror ikke, jeg kan vælge den ene frem for den anden. Jeg tror, det er en kombination af dem begge to. Hvad siger du til det? Jo, jeg synes, det lyder meget fint. De andre tror, er meget stille og rolige. Ja, de er da... Men det er to med meget energi. Tålige, mere end 200 gange. Ja. Ej, det er sgu enig med mig. Det gik meget godt med at blive enig om det. Hvem kommer altid for sent på holdet? Ja, kan du selv svare, hvis jeg svarer for dig? Den tror jeg desværre nok, jeg bliver nødt til at varetage. Altså, jeg tror ikke, jeg har investeret en dag i hele mit liv. Kom til siden. Men det er lidt ved at blive en rutine og komme for sent. Ja, det er... Punktlig er ikke en af de bedste kvaliteter. Det er sat ikke. Det er rigtig skidt. Også det der med at komme til sted til siden. Jeg tror nogle gange, at tingene ser kortere siden. Det kommer lige bag på mig hver gang. Så det kunne være en af mine mål her til sæson 2022, der er kommet til siden. Jamen nu indfører vi jo så bødekassereglerne, er trådt i kraft. Og det kan jeg, der har lavet reglerne. Ja. Og, er det et stort bødetaks, som kører her? Nej, de er middelmådige. Middelmådige? Det følger ikke introduktionen. Middelmådige takster, men der skal betales. Der skal betales? Ja. Bare betales, kan jeg sige. vi prøver lidt mere omkring holdet. Hvem er den dårligste taber? Ja. Det vil jeg sgu nok sige, Mikkel er. Hold. Okay. Ej, det er blevet bedre med dig med tiden. Men for satan. Han bliver sur. Ja, han kan satan nok blive galt. Han går kraftigt med splitten helt pittet nogle gange. Det kunne jeg i hvert fald i gamle dage. Det er markant bedre. Derfor så kan jeg stadig blive tosset. Men vi hører også tit rum og skrin over for din ryttergård i hvert fald. Ja, men det er mere humant overfor dig. Altså. Ja, det tror jeg, der er andre, der vil... Vi snakker lidt mere om senere, men jeg har... Så det er to emner, vi har fat i her, ja, kan jeg høre. Ja, det er det lidt. Altså, jeg har temperamentet, det har jeg altid haft, men jeg føler også, det er noget af det, der gør, at jeg leverer bedre ude på banen. Har jeg haft svært ved at kontrollere det førhen? Absolut. Er jeg blevet bedre til at kontrollere det nu? Ja, det er helt sikkert. Men der er jo nødt til at være en eller anden form for gnist og noget temperament, fordi det behøver vi for at levere. Jo, men man bliver vel også ældre? Jeg tror lidt, det er måske det, der er sket, ikke? At jeg er blevet lidt ældre, og jeg ligesom godt kan se, at der er ingen grund til at stå og gøre sig selv til en klovn. Som regel på tv, nu er vi rimelig heldige,
ikke så meget i Danmark, men mange andre steder, at alle vores matcher på tv, og det er ikke et særlig godt udstillingsvindue at stå og gøre sig selv til grin på. Det er jo så ikke alle ligaen, der er blevet ældre og tænker på den måde, det kan vi jo konstatere. Det er jo sådan, det er, men det er jo også underholdning. Ja. Nå, det var en lille kommentar til det. Hvilken kører i den danske liga tror I vil udvikle sig mest, eller forbedre sig mest i forhold til sit indgangsniveau, må det være, i 2022? Jeg snakker danske kører. Altså generelt, eller den for troen? I hele ligaen. Hele ligaen. Det var faktisk en jord. Altså, det er også Kenny, der har fundet på det. Ja, det er ikke altså, hvis man skal se lidt med Svendrup briller på, så har vi jo vores eget talent Silas, som har vist gode takter. Og jeg føler lidt, at med den rette vejledning og hjælp, at han kan udvikle sig rigtig meget. Han udviklede sig allerede meget sidste år. Der er nogle ting på den tekniske del, som han skal arbejde rigtig meget med. For at tage det næste skridt på vejen. Men han viste rigtig, rigtig gode takter sidste år, og jeg er ikke tvivl om, at han kommer til at gøre det bedre i år. Og det er jo der, hvor nogle også lidt mere erfarne også kommer ind i billedet, hvis vi ligesom bidrager og hjælper ham med de ting, han har det lidt svært med. For eksempel at starte af en af hans største mangler, og det er jo super vigtigt, hvis vi er helt. Så det skal selvfølgelig arbejde. Så er det jo også super spændende, hvad der eventuelt kommer til at ske med sådan en som Ja, han kan også. Han har haft en fremragende karriere på 250 kubik, og der er store forventninger til ham. Jamen, er det nogle forventninger, han kan leve op til, eller er presset for meget for ham? Men det bliver da sjovt at se, hvad han kan. Jeg tror, vi tager lige til slutter med et par individuelle til at være. Er nogle af de her ganske glimrende forslag, der står her. Hvilken musik lytter du til, inden du skal ud og køre? Det kan sgu være alt fra lige til hård techno til Kim Larsen. Det kommer faktisk lidt an på dagen. Det var jeg faktisk utrolig meget for, hvad jeg lytter til. Det kommer an på, og inden et løb, så satte mig selv rigtig, rigtig hårdt op inden et løb, så kan jeg godt få på at fikse noget lyt til Kim Larsen. Hvis jeg er down, så hører jeg noget rigtig hård techno. Det giver ikke nogen mening. Hård techno, når du er nede. Er du nede? Ja, og når du virkelig skal pumpe dig selv op, så skal du bare gymnasiet. Nej, hvis jeg får overpumpet. Okay. Men hvis du er overgivet, ikke? Så, det giver mening. Så jeg har jo lige hørt, at det Kim Larsen er lidt som My Life. Så. Er det samme koncept, du kører her, Mikkel, eller har du hørt noget bestemt hver gang, for eksempel? Så jeg har en playlist, jeg altid lytter til, som jeg selv har sat sammen. Så vi har det blandet. Det har noget amerikansk rap, og det har noget house, og der er også noget med lidt mere fart på. Jeg vil ikke lige sige hård techno, fordi det er det ikke, men noget, hvor at tempoet det i hvert fald er lidt hurtigere, så vi kan få adrenalin i gang. Og ligesom lige pumpe sig selv lidt mere op. Men min musiksmag, den er generelt all over the place, tror jeg er den bedste beskrivelse af det. Jeg kan lytte til lidt af en, men inden løbet, altså det skal helst være noget rap eller noget, der er lidt far på. Ja, super. Vi tager lige et fælles spørgsmål til. Hvem går mest op af sit hår på holdet? Jeg tror faktisk, at vi går så langt, som siger, det er dig. Ja, du har altid håret er sat, når du møder op, og det hele det spiller. Ja, det plejer at spille mange gange. Du har også altid har sat hår. Nu går du kraften med cap, jo. Jamen, det er jo det, sådan, når man bliver lidt... Når man bliver lidt ældre, så begynder håret at gå lidt sydpå, og så er man jo nødt til at tage cap på. Jamen det kan være, hvis du tager sådan en herretur ned til Tyrkiet, så du lige kan få fældet det der lange hår. Det er måske lige at tage det en tid for langt. Men jeg vil sige, at du er nok den, der bruger mest tid i år. Du kommer altid dejligt lidt kæm. Jeg har lige blevet nyklædet i dag. Så det skal spille. Det må være dig. Man skal se godt ud. Super. Jeg tror, I slipper for videre tiltag. Tak for svarene og god sæson. Jo, tak. Held og lykke til dem, der skal klippe det der sammen.